Bruxelles den 30. marts 1993. En mand ryger ud af et vindue. Han falder gennem luften ned mod Rue de la Loi, Lovens Gade. Han arbejder for EU-kommissionen og er kommet under mistanke for korruption og svindel. Han er 59 år gammel. Han kommer fra det sydlige Italien. Han styrede støtten til tobaksindustrien i Europa. Han var en vigtig mand, men så startede de undersøgelsen af ham. Nu falder han gennem luften. I korridorerne viskes om, at den italienske mafia er indblandet i sagen. Var det dem, han arbejdede for? Om nogle dage skal han træde frem for en disciplinær komité, der skal afgøre hans skæbne. De vil ham til at nævne navne, men det kommer han ikke til, for snart er han død, knust mod fortovet. Sprang han selv, eller blev han skubbet? Dette spørgsmål er stadig ubesvaret den dag i dag. Hvorfor døde han? Hvorfor døde Antonio Quadrado?